Hej alle sammen og velkommen til. Jeg er Naja, gamerpigen her, og velkommen til min YouTube kanal. Vi spiller Roblox i dag, og vi spiller det her spil simpelthen, der hedder IKEA-spil 3008, og hvis I godt kunne have haft godt nytår derude 2020 og 2021. Nu er det jo 2021 nu, og i dag er det den 4. januar, og jeg er stor fan af William Boysen, ved I nok. Og hvis I ikke har set hans kanal, så kunne I lige se det. Shout out til ham. Men nu skal I se min video her. Han har også lige lagt en video, og i dag den 4. januar, for en time siden, der lagde han en video op på hans gaming kanal med den her, hvor han lavede en video herfra, på den her, og hvor han gik rundt på den her, og bare set det om på den her, ja, I hørte rigtigt. Jeg kan ikke huske, om det var den her perfekte, rigtige side herover eller derovre. Jo, det var næsten den her. Jo, derovre, så gik han derovre. Derovre faldt han, så gik han derned. Det er faktisk rigtigt nok. Og William Boysen, han er jo Sønderborg. Han har en bror, der hedder Anakin. Han hedder Anakin Sønderborg. Ej, bare for sjov. Og William, han har glædet sig virkelig meget. Han har jo mange subscribers. Hans gamekanal har 53.000 abonnenter lige nu, og så han skal bare nå ramme. Vi håber. Men subscribe lige til min kanal. Det er min første video på min kanal nogensinde. Så husk at subscribe til YouTube-kanalen her, by the way. Så jeg håber, see you by the way. Kan der stå på det maniker, lightning og det maniker, lightning og det maniker. Dem elsker med sangen maniker, de sutter. Nu alle sammen. Så nu er vi på vej ud et andet sted hen, og det vil så sige, ja, wow. Hold op, vi er på vej ud. Jeg har ikke mødt William Boysen, han er her ikke lige nu. Det var så den her video, vi ses i næste video alle sammen. Hej hej.